Jagtedderkoppen. Jagtedderkoppen er lidt ligesom, at den ligger på en lur her. Det gør den ikke rigtigt. Den sidder bare stille og venter på en flue, der kommer frem. Jagtedderkoppen har 8 ben i alt. Den har hår på benene, og jeg tror, at hårene burde bruges til at klatre. Jagtedderkoppen lægger æg. Jagtedderkoppen er meget farlig. Jeg har prøvet at blive bidt af den. Jagtedderkoppen tager det ene ben efter det andet. Jeg tager nogle brædder og løfter op. Og se der er noget spindelvæv. Imens jeg løfter nogle brædder op, ser jeg noget, der bevæger sig. Når jeg løfter den sidste brædder op, ser jeg noget rigtig stort. Det er en jagtedderkop. Se hvor stor den er. En skovjæger er familie med en jagtedderkop.